Arbejdsløshed er en væsentlig årsag til fattigdom. Arbejdsløshed er en væsentlig årsag til fattigdom. Spænding er en væsentlig årsag til hjertesygdomme. Spænding er en væsentlig årsag til hjertesygdomme. Hendes vittigheder hjalp med at lindre spændingen. Hendes vittigheder hjalp med at lindre spændingen. Nogle mennesker spiser for at lindre deres bekymringer. Nogle mennesker spiser for at lindre deres bekymringer. Han strøg hende blidt over håret og forsøgte at trøste hende. Han strøg hende blidt over håret og forsøgte at trøste hende. Han krøb ned for at stryge hunden. Han krøb ned for at stryge hunden. Blikkenslageren krøb ned og så under vasken. Blikkenslageren krøb ned og så under vasken. Blikkenslageren fik lækagen løst. Blikkenslageren fik lækagen løst. Tønden begyndte at forårsage en lækage. Tønden begyndte at forårsage en lækage. En tønde svulmer op i midten. En tønde svulmer op i midten.